det er vigtigt for vores hunde, at de har en bred baggrund, så de ikke bliver så påvirket af miljø. Vores hunde, de er i København, der har vi jo meget, hvor vi træner i. Vores opgave er i urbane miljøer, så jo mere vi kan putte på, hvor der er mennesker omkring, der er underlige dufte, der er underlige lyde, og det er der herude på Det Blå Planet, så kan vi bare bygge hundene op til at blive endnu dygtigere, når vi kommer ud på den anden side af Det Blå Planet.